Når vi snakker arbejderbevægelsen i forbindelse med den danske velfærdsstat, taler vi om Socialdemokratiet og fagforeningerne. Og netop disse to institutioner kan du blive klogere på i denne video. Vi vil nemlig forsøge at svare på 3 spørgsmål. Hvorfor arbejderbevægelsen opstod, hvordan de opstod, og hvilke resultater de opnåede i tiden op til 1. verdenskrig. Indtil omkring 1870'erne har danskerne på det danske arbejdsmarked været fuldkommen underlagt arbejdsgivernes regler. Arbejderne er et folk, der ikke har noget at skulle have sagt, og både arbejdstider og lønninger er urimelige. I forsøg på at komme til orde, forsøger arbejderne sig med at strejke. En metode, der viser sig ikke at være omfattende nok, hvorfor arbejderne må organisere sig i større fællesskaber. I 1848 spår Karl Marx om bedre tider for arbejderklassen, der vil afskaffe klassesamfundet. Dette skal gøre alle mennesker lige, så alle kan udfolde sig frit, og ingen skal udsættes for undertrykkelse. Han opfordrer arbejderne til at hjælpe disse tider på vej ved at samle sig i stærke fællesskaber. Det sker fra omkring 1870, hvor danske arbejdere begynder at organisere sig, inspireret af udviklingen i andre lande i Europa og af Karl Marx' socialistiske idéer. I 1871 oprettes en dansk afdeling af den internationale arbejderforening, og i samme forbindelse udkommer dagbladet Socialisten. Manden bag dele af denne udvikling og kaptajnen på dagbladet er forhenværende løjtnant og postembedsmand Louis Pio. Den 4. april 1872 går de københavnske murersvende i strejke for at opnå højere lønninger og lavere arbejdstid. En strejke, som Louis Pio med en artikel i Socialisten støtter op om. Louis Pio opfordrer arbejdere og københavnere til at bakke op om murersvendene den 5. maj på Fælleden. En artikel, der af myndighederne opfattes som truende, hvorfor de sætter politi og militærstyrker på sagen, og mødet på Fælleden bliver afblæst. Her vil vi inddrage et uddrag af Louis Pios artikel i Socialisten den 1. maj 1872. Formålet med kildeinddragelsen er at forstå, hvorfor myndighederne opfatter Louis Pios artikel som værende en trussel. I artiklen står der: Lad os derfor samle os. Regeringerne plejer jo hvert øjeblik at holde revy over de af deres undersåtter, som de ved første givne lejlighed vil ofre på krigsgalskabens alter for at tilfredsstille deres ærgerrighed. Lad os da engang holde mandtal over alle frie arbejdere, over alle, som vil hjælpe os i kampen mod kapitalen. Vi vil da få at kende vor egen magt og vor fjenders svaghed. Samlet i tusindvis vil vi stille vores fordringer og love hver andre at stå last og brast indtil sejren er vor. Pio opfordrer altså til, at arbejderne skal angribe myndighederne og arbejdsgiverne på voldelig manér om nødvendighed. Han anvender ord som magtfjender, svaghed, krigsgalskabens alter og kampen mod kapitalen, hvilket alle er ord med fjendtlige og på sin vis truende signaler. Heri ligger begrundelsen for myndighedernes beslutning om fængsling af Pio og hans 2 kollegaer som arbejdsleder på mødet på Fælleden, Paul Galef og Harald Brix. De 3 arbejdsledere bliver nemlig dømt 3 til 5 års tugt og forbedringshus, som svarer til fængsling, og den internationale arbejdsbevægelse bliver forbudt. Det er et smart trick af myndighederne at slå så hårdt ned på Louis Pio, da de ser sig truet af arbejdsklassen, der vokser sig større og større og udgør en trussel mod den eksisterende liberalistiske samfundsorden og magtfordeling. Derfor er det også relevant ved inddragelsen af den her kilde at overveje myndighedernes hensigt med afblæsning af Pios møde på Fælleden. Myndighederne tager muligvis Louis Pio på ordet og lægger større trussel i artiklen, end Pios hensigt var det, for at have grund til at afblæse mødet og lukke ned for de socialistiske planer. I 1875 løslades Louis Pio, og han anses af arbejderklassen som værende en helt. Det nye arbejderparti Socialdemokratiet stiftes i 1876 med Pio i spidsen. Partiets langsigtede mål er at udrydde sociale og politiske uligheder. Socialdemokratiet har en langsom opstart, men da partiet sammen med Venstre trænger partiet højere ud af Folketinget, bliver Socialdemokratiet samtidig integreret i dansk politik. I 1880-90'erne var der rigtig mange konflikter mellem arbejdere og arbejdsgiver. Et eksempel er smedkonflikten i midten af 80'erne. I 1899 falder septemberforliget.
Her fastsættes de fremtidige rammer for samarbejde mellem arbejder og arbejdsgiver. Arbejdernes ret til at være medlem af en fagforening anerkendes, ligesom fagforeningen bliver godkendt som arbejdernes forhandlingsorgan. Til gengæld skal både arbejdere og fagforeninger overholde et sæt spilleregler i forhandlinger om løn og arbejdstid. Aftaler om forbedringer af arbejdsvilkår skal fastlægges med år imellem ved overenskomstforhandlinger. Når så overenskomsterne er lavet, har arbejdere og arbejdsgiver fredspligt, hvilket forpligter dem til at overholde reglerne. Væk er blandt andet pludselige strejker. I de sidste årtier op mod 1914 stiger lønningerne mærkbart, og arbejdstiden sænkes. Arbejderklassen får etableret et fællesskab, og en ny arbejderkultur bliver etableret. Det inkluderer blandt andet 1. maj-demonstrationer, vælgermøder, studiekredse, kolonihavebevægelser og kooperative virksomheder. Arbejderbevægelsen har givet arbejderklassen et håb for fremtiden og en ny identitet.